Mhm. Okay, skal jeg lukke den? Fryser du ikke udenfor? Okay. Shit, står du derude? Er du ude i fyrrummet? Ja, eller du har brugt et hul igennem fyrrummet, så kan du lave sådan en lille hul igennem væggen, så kan du faktisk se mig. Klamt. Erskov. Sidder du ude i fyrrummet? Hold. Nice nok. Jo. Kan du høre banker på væggen? Ja. Ej. Jeg kommer ud til dig, Asger, nu. Hold nu kæft, mand. Du er ikke engang derude, jo. Jeg har lige kigget. Hvor meget skal vi vide om? Der er sådan en lem lige herhen. Man kan gå åbne. Yeah, right. Du var der så ikke lige. Ej, jeg ved godt, du ikke er der, mand. Du er derhjemme, mand. Din lille gamer. Gamer jockey. Ja, ja. Du fryser, mand. Din lille wanker. Jo. Bare bank på, så kom. Så bare åbn og kom ind. Gå ind. Ja, hvorfor går du ikke bare ind? Du skal ikke have banken på. Okay, bare kom ind. Jamen, hvorhen er du? Hvem der banket du på? Den er åben, min dør ind til mit værelse. Spooky! Ej, hvem har bygget det grimme hus der? Ej, det er mig, der har bygget det. Det ved vi alle sammen godt.